Du retter det lige til. Cutter den ind, så videre, så videre. Kan vi trække den lidt ind. Det er fint nok, at vi kan se lidt af kysten, så har vi også et retningspunkt, montering og så videre, så videre. Du laver lige alle kort er automatisk nordvendt, så det er fint. Det ved vi. Den her, den klipper der fra. Det der reklamer hos Portugal. Vi smider det lige præcis, så laver du det her. Laver du lige en lækkerhedsting. Den her også. Den skal være skarpt efterfulgt. Tag den rapport, Maja Rock lavede i går. Delkryds. Er der nogen knæk fra A til B, vi skal være opmærksom på, så går du lige ind, så inddeler du dem i de her delkryds, så vi ved, når vi kommer til det her kryds, så vi højre og venstre lige ud, så vi har noget at bakke op med den her rutebeskrivelse. Så vi har noget visuelt, samtidig med at vi kan læse os til noget stof. Det kommer til at fylde, men det er sådan, det fungerer. Okay. Kig i rapporten der. Jeg ved ikke, hvor jeg smed den her. Den har nok brændt. Revhed til golfklubben, drenge. Hvem blev det til? Den har jeg. Den har... Den er der lige om 02. Den er der om 02. Præcis. Så har vi golfklubben. Så få den, det er morgen. Så har vi fundet til biologi, det er mig selv.